Jamen altså, der sejler han. Nu igen. Altså. Jeg var lige på vej ind for at skulle lige at spille teambomb og lige at klare mine challenges. Så skulle jeg sige pludselig opsag, for jeg har fået en gave. Det er jo faktisk lidt sejlers skin, det her. Han brugte jo meget fishstick på det tidspunkt. Mange tak. Jeg havde godt overvejet at købe det. Jeg fik det ikke lige gjort, for jeg ikke havde været på før nu. Men ja, tusind tak. Det sætter jeg kæmpe stor pris på. Om den lille gave fra sejleren. Velkommen til. I dag skal vi spille noget fitnut, og jeg regner med, at det bliver noget arena, nu må vi lige se. I mellemtiden der har jeg simpelthen lige været inde, og vi er inde og grind lidt. Det kan jeg ikke engang kalde det, fordi jeg ikke spiller som sådan. Der kommer sådan noget nyt event, der hedder Reboot of Friend eller sådan noget. Og det er noget med, at man over sådan hjemmeside på Fortnite, officielle hjemmeside, der kan man så finde det videre der, at der skal man spille games med en account, som ikke har været på Fortnite i 30 dage. Og der har jeg sådan en alternativ account, sådan en second account, jeg ikke rigtig har brugt så meget. Men den har jeg, som jeg venner med, og den har ikke været på Fortnite i 30 dage. Så derfor gik jeg ind og spillede 20 games med den. Og det fungerede sådan, at jeg havde en bærbar, rigtig, rigtig gammel bærbar, til at stå nede ved siden af mig på et bord. Og så havde jeg linket op med en controller, så jeg kunne sidde og styre den, og stadig se den, og så styre min anden her imens. Men det jeg bare gjorde, det var, jeg landede bare, hotdroppet landede og stod andet side og døde. Fordi det kunne også godt være, at man bare kunne leave Insta. Det ved jeg ikke, om det er talt, så det gad jeg ikke lige risikere, jeg skulle til at gøre det igen. Jeg burde også få et rap her lige om lidt. Jeg er lige blevet færdig, så den har nok ikke lige registreret det endnu. Men det får jeg nok lidt senere. Det er mest rappet, jeg ikke gjorde det for. Jeg ved ikke, er det her, den her fed? Nej, det er mest rappet, jeg gjorde det for. Men det, der undrer mig lidt ved det faktisk, det var, at i de 20 games, hvor jeg landede og dansede, ikke et eneste gang var der nogen, der prøvede at danse med. Eller noget. Alt sammen, de skød bare ind. Altså, folk de har det ikke sjovt mere. Det har de altså ikke. I don't know, hvad der sker. Altså, når jeg ser folk, der står og danser, så vil jeg da danse med. Så vil jeg ikke ind. Okay, ikke ramme den der. Så vil jeg da ikke ind og skyde dem. Men det er måske bare mig. En dag, fordi der kommer noget opdatering, som jeg har forstået det, i morgen. Så det vil sige, dagen den her video, den kommer ud. Og det bliver nok noget juleupdate, kunne man håbe. Måske med nogle gratis skins og sådan noget, ligesom sidste år. Man ved det ikke, men man tror det lidt. Så ja, nu har jeg snakket meget allerede. Det er undskyld, men sådan er det altså lige. Lad os bare komme i gang. Grunden til, at jeg ikke spiller arena før nu faktisk, det har lidt været, at jeg gerne har ville samle noget guld. Og når man spiller arena, så det guld, man får, man starter fra 0 af, og så har man det bare været game. Og så næste game, så er man på 0 igen, hvilket er sådan lidt. Og det går ikke over i public games, og det ærger mig virkelig, fordi jeg vil gerne, ja, jeg vil gerne have noget mere guld, så jeg kan lege med de nye våben, når der kommer nogle flere af dem. Men ja. Ja, så det er lidt ærgerligt, men det skal jo, vi skal jo spille det før eller senere, så jeg tænker, at det kunne lige så godt være nu. Okay, der er sådan der nu. Hvorfor er det begge to, der skal gå for mig? Jeg kan ikke bygge her. Så kan I fejle lidt. Masser af liv. Den er så sød, den her. Det er vel en lama, der er på toppen af ham. Eller er det en hest? Jeg tror, det skal forestille en lama. Det var en der. Det var ham der fra før. Hvad er det for tidspunkt at stoppe op på? Det er stejlet en anden. Høj, du. Hej. Snipet. Wait. Det kunne godt ham. Jeg tror det var ham. Wait, der bygde du ikke. Okay, det snakker vi aldrig om det her. Det skulle være meget mere. Jeg troede, jeg havde bygget en væg foran ham. Jeg ved ikke, hvorfor jeg tænkte, at han selvfølgelig stadig bare stod foran den væg der. Det er super. Det er første game. Jeg skal lige i gang. Jeg er vant til at lande og danse, så jeg er ikke lige så varm. Er den her sniper egentlig med i arena? Jeg har ikke hørt nogen skyde med den i hvert fald.
og jeg kan ikke se ham. Men han er jo nok død, hvis han har været her, tænker jeg. Men stadigvæk. Wait. Jeg troede, der var en væg der. Så jeg fik et kæmpe chok, når hun kom frem. Og hvorfor kunne jeg ikke... Hvorfor... Kan man det med en SMG? Kan man bare gå ind i en spot? Det var dårligt, men okay, okay. Det var bare dårligt. Glem det. Ja, super. Hey, jeg har fået mit rap. Som... Er det sådan voldfedt? Jeg tror, det matcher lidt. Nu kan jeg ikke se det her, måske, men... Fordi det har sådan en rød... Jeg tror, det ligesom passer til de der... superhelte skins. Altså fra sidste sæson, deres style der. Hvilket ligesom var grunden til, at jeg ville have den. Så det passer nok ikke så godt til... burde jeg... Vi prøver at tage den på. Prøv at se her. Nu har vi lige en AR her. Ja, okay. Så det skifter sådan ligesom de der. Så man kan se, nu er det lidt blåt. Nu er det lidt mere lyserblå. Nu er det... gult, nu er det pink. Okay. Det er meget pænt. Jeg kan godt lide det. Så har vi noget, der matcher lidt til de der skins der. Men igen, passer det der ham her? Nej. Men nu er det nyt. Nu bruger vi det. Baby shark, du. Okay, hvorfor? Jeg kan bare ikke ramme noget. Wait a minute. Der stod, at det var fra sæson 4. Og det er det da i hvert fald ikke. For det er da lige udkommet, at det er sæson 5. Så. Get your facts straight, footnote. Wait, de er ikke engang de her karakterer i arena, eller hvad? NPC'erne der. Nå. Men hvad fanden kan man så bruge guld til i arena? Ingenting, eller hvad? Så er der så også en pengeskab her, som jeg ikke... Altså... Wow, 100 ting, jeg ikke kan bruge til noget. Hvorfor er det så mange shockwaves? Oh, hvor er jeg henne? Det kan være lige meget, for jeg kan ikke ramme... Det kan hun. Han har sådan en shotgun der. Han burde virkelig kunne sidegrade en tag til en charge. Det kunne altså være lidt lækkert. Fordi jeg satte spawn rate ned på dem. Det gjorde de sådan efter ikke ret lang tid. Den allerede første dag i den nye sæson. Hvilket var lidt irriterende. Men de her også. Men man kan ikke bruge mønterne til noget, jo. Man kan selvfølgelig se, hvor folk er henne, altså. Men... Man kan ikke få noget ud af det. Oh! Det... kunne gøre rigtig galt. Der løb min effekt ud. Det havde jeg ikke lige regnet med. Jeg tænker, der kunne lige nå hoppe over den. Nej, det kunne jeg ikke. Det er da min, den der. Den er godt spottet. Tak. Den er bare smuttet. Og hvad hjælp til at ryge igen, min bælt? Hvorfor ryger de altid? Hvorfor bygger de altid lige på den? Det er anden gang, jeg dør på det der, fordi de bygger der, hvor jeg regner med, den bygger. Og så de så bare står inde i min boks. Altså... Haaaah, lortespil. Anden gang, jeg dør på det der. Hvor de sådan står lige præcis der, hvor væggen skal bygge, så de så... Så nok bare hurtigt taget nogle floppers, så jeg tænkte, at jeg skulle væk. Men selvfølgelig, jeg havde 3 HP eller sådan noget, så jeg var one shot uanset hvad. Ja, skulle jeg spise en flopper. Jeg skulle reloade. Man kan altid være bagklog. Jeg panikker lidt i sådan situationer der. Det skal jeg måske øve mig ikke at gøre, mand. Sådan er det jo. Jeg er så dårlig til at lande på lamaer. Så vi lander... lige her for et våben.
at der er en, der får shockwave væk, kan jeg høre, men man kan jo ikke shockwave herfra. Eller, det kan man ikke derinde. Hvilket, det er så dårligt lavet, at man bare bliver fanget derinde. Altså, jeg ved ikke, de tænker på det. Det synes jeg, der er fortjent, det der. Det er ikke kønt. Det kunne være fedt, hvis det virkede. Det er... Jeg ved... Ja... Yeah. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Jeg kan godt tænke mig en bedre chart. I alle de games, jeg har haft. Jeg har haft en grøn chart hver game. Nu vil jeg gerne have noget bedre. Så der kunne det være fedt, hvis man kunne bruge det guld, som det har sikkert i det her game, men i andet game, hvor jeg havde over 100, der kunne jeg upgrade en blå tag, eller ikke en blå tag, en blå charge. Men nej. Okay, en SMG er måske meget god at have med. den laser lidt meget, det gør den da. Wow! Fuck you! Det her game, jeg nakker en herinde, jo. Så mange mats havde måske heller ikke, eller hvad? Jo, okay, super, okay. Godt, man lige husker lidt. Masser, jo. So much raw heal. Nej, okay, han fuldstændig smadrer mig med den tag der. Og når jeg bruger sådan en, så skader den 40. Okay. Altså i det mindste døde jeg ikke den her gang til, at der er en eller anden, der ikke kunne... Jeg prøvede at holde ud min boks, som jeg så byggede sådan inde i min boks. Ja, der skulle nok tage et medkit med. For dem ham der, jeg hentede mats fra. Men jeg havde nok ikke klogt til at poppe det alligevel, så... Og nu skal have bedre en grøn tag. Altså det her jeg spurgt om et par gange nu, men altså en grøn tag, en grøn charge. Altså hvorfor det ikke kan finde det? Jeg har ikke engang set en big tag heller. Altså så har jeg nok taget sådan en i stedet for, men jeg har ikke set en. Se der. Okay, nu håner de mig også bare. Altså selv den her, den havde været bedre. Sjov nok er blå bedre end grøn. Men altså prøv at se den. Mate, se. Er det ikke også træls? Ja. Jamen, det er pisseirriterende. Okay, det er faktisk en god dans. Det er jo tak. Der er ikke nogen, der er match til det her med. Eller liv til, okay. Tak. Igen, prøv at se en tag. Jeg står oven i ham, og alle skud rammer. Føler jeg i hvert fald, at de gør det her. 30! Jeg ved godt, at det andet skud skader lidt mere, men alligevel, hvordan kan shotgun skade 30, når jeg står inde i ham? Altså... Jeg savner pumpen. Virkelig, virkelig, virkelig meget. Andet så bare blå pump tilbage. Altså, det er fint nok, at man ikke lige kan one-shot med den. Men at man kan skade måske 180. Det er også okay. Det er bare dejligt at spille med en på en charge og en tech og hvad fanden der ellers er. Oh, fuck. Hvorfor? Oh my fucking god. Men når man så lige falder til ro over det, der skete, så kan jeg da egentlig godt lige huske, at jeg er ret sikker på, at jeg havde en harpun i mit inventory, og det var lavet af træ. Så på den måde kunne jeg godt have reddet mig selv. Men tænker man på det? Nej, det gør man ikke. Man prøver at ramme et eller andet sted, hvor der er vand. Selvom det var, hvis jeg havde ramt det, så havde det nok ikke været dybt nok alligevel. Ja, det er egentlig XP. 730 XP. Okay. Så finder vi lige et våben herovre. Den lagde mig igen!
Problemet er, den når jeg nok bare ikke. Jeg har endelig fået en blue charge. Get lasered. Så selvfølgelig, hvorfor er det alle, der skal... Okay, lad det være. Oh my fucking god, jeg hader det her lortespil. Hvorfor er han bare... Hvorfor er det alle sammen på mig? Altså alle tre, der begyndte at gøre en fight med mig, ikke? Ja, yeah, sorry, men jeg har haft en hård dag, altså... Ja. Yeah. Jamen, der kan det andet sige. Fuck det her lort. Det er ikke lige en god forhånd, det kan jeg godt mærke. Oh my fucking god. Farvel. Ha' en god jul. Jeg håber, I har det bedre end mig. Ja, man ikke det bliver bedre end en dag. Farvel.